holde, hvad man lover. Og sidste år, på denne tid, der lovede jeg, at det ville blive lysere. Skyerne ville så småt begynde at sprede sig, og solen ville begynde at skinne. Kig op. Kig omkring jer. Lad være med at kigge ned. Solen skulle gerne være deroppe. Faktisk er det første gang i mange år, at vi ikke er ramt af et naturfænomen påkastet af El Niño. I år tror jeg faktisk på, at vi kan holde det her dejlige arrangement, uden at vi på et tidspunkt skal skynde os i læ og ly for regn og vind. Men det er jo ikke kun i forhold til vejret, at vi kan skimte solen, skyernes forsvinden. Jeg tror rent faktisk på, at vi står i en ny tid. Der er en form for kommunal oprør på vej. For det er faktisk sådan, at lige nu der forhandler man i Finansministeriet mellem kommunerne og staten. Og noget kunne tyde på, at denne gang vil kommunerne ikke bare lege marionetdukker i Finansministeriets evige dukketeater. Rent faktisk er det sådan, at jeg tror, at denne gang, der prøver KL at stå fast. Og der er også et andet oprør på vej. Det er det oprør, som man kunne sige mod djøfisering. Nej til beslutninger taget i Excel-ark. Og ja til, at vi igen vender tilbage til, at beslutninger taget af fagprofessionelle er det, der får tingene til at rulle, får tingene til at virke. Derfor er jeg faktisk ret glad for, at Aarhus Kommune i øjeblikket rejser rundt med et måske lidt poppet oplæg til diverse ledere, som hedder kulturforandringer. Og de kulturforandringer, de snakker om, det er sådan set, at vi skal begynde at bruge sund fornuft. Vi skal begynde at tænke os op, når vi implementerer nye tiltag. Jeg kommer rundt på rigtig mange skoler, og noget af det, jeg synes er meget tankevækkende, og ofte er det, at folk siger til mig, lærerne siger til mig, Jesper, alle de tiltag, der kommer, de kommer ovenfra, og hvad skal vi med dem? Og i bund og grund, så er det jo et udtryk for, at det, som nogen gerne ville, det er der nogen, der ikke kan forstå, hvorfor de skal bruge. Og der skal vi nødt til at vende bøtten rundt. Vi er nødt til at finde ud af, hvad er det egentlig, vi har brug for, og så er der nogen, der skal komme med det og understøtte det. Og jeg tænker, at kulturforandring er et forsøg på, at vi tænker os om, og vi får tingene til at gro for neden, således vi finder ud af, hvad er det, vi reelt har brug for at drive god undervisning. Og så, apropos forandringer. Ja, vi har det vist alle sammen sådan, at til alle tider, så kan vi bare få nok af forandringer. Vi ønsker os bare, at alting er, som det plejer. Tænk bare her i vores egen lille forening. Formand, næstformand, styrelser er skiftet ud med jævne mellemrum. Men hvad med vores sekretærer? Deres langtidsholdbarhed har vi nydt godt af her i foreningen. Og jeg vil også godt påstå, at vi er blevet totalt afhængige af det. Og så alligevel. For helvede, Sonja! Kan I se det for jer? Hun, Sonja, med dybe, tunge skridt i de åbne sandaler, traskende ned af det orangefarvede melerede linoleumsgulv, direkte med kurs mod kagedåsen og de elskede vaniljekranse. Hun sætter sig ved frokostbordet på sin plads. Hendes plads. Den faste plads. Pladsen ingen tør tage. Min plads.
Åh, for helvede, Sonja. Hun hedder Sonja. Hun er unik. En dejlig dame med et skarpt blik. Åh, Sonja, vi hylder dig og ønsker dig lykke på livets vej. Kan I se det for jer? Hende som autonom skikkelse. Fuldstændig ligeglad med alle andre. Også hvad ens ledelse mener. Tænker og føler. Omvandrende med headsettet dybt plantet i permanenten. Der passerer hun sin eneste rigtige ven i Grønnegade. Havenissen. Og det er faktisk på trods af, at jul, nisser og farven rød, det er ikke lige hende. Åh, for helvede, Sonja! Hun hedder Sonja. Hun er unik. En dejlig dame med et skarpt blik. Åh, Sonja, vi hylder dig og ønsker dig lykke på livets vej. Kan I se det for jer? Det er hende der i den midterste boks. Hende der i gamle dage var et lokale placeret helt for sig selv i sin egen celle. En celle, kun hun havde fuld adgang til. Åh, Sonja. Langsomt åbner du din arkivmappe. Alt er samlet. Alt er under kontrol. Alt er udført med ekstrem loyalitet. For den forening, som du har tjent i mere end 30 år, hylder dig og takker dig. Åh, for helvede, Sonja. Jeg tror sgu, jeg elsker dig. Hun hedder Sonja. Hun er unik. En dejlig dame med et skarpt blik. Åh, Sonja, vi hylder dig og ønsker dig held på livets vej. Hun hedder Sonja. Hun er unik. En dejlig dame med et skarpt blik. Åh, Sonja, vi hylder dig og ønsker dig lykke på livets vej. Nu er det sådan, at vi skal nok få hylde Sonja i løbet af den næste måned på alle mulige andre måder. Så gaver os nu bliver det ikke så meget til i dag, Sonja, men jeg tog 2 vaniljekranse med. Og måske er det, jeg skulle gå i stykker, men du kan godt få det. Og kære alle medlemmer, skal vi ikke give Sonja 3 lange hurraer og så et kort, og så bare give den gas resten af eftermiddagen. Sonja, længe leve! Hurra! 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 Og så er det rigtig korte. Hurra! Tusind tak.